Råbekoret. En vigtig og overset brik i kanonen af kultur. Vi er lidt under stor forfald på grund af det faktum, at folk bliver ældre, og at tyngdekraften aldrig giver slip. Vi kom flyvende med storken under armen til at lede dette gudsforladte sted, som anmeldende folk vil kalde uddannelsestrin 2, også kaldt gymnasium. Folkeskolen er for eksempelvis uddannelsestrin 1, og således skulle de døde blive levende på dommedag. Vi kunne desværre ikke møde op til første morgensamling, på grund af private problemer, internt såvel som eksternt. Dette skal dog ikke hindre os i at vise, hvad vi blandt andet havde for dagen den 18. august anno 2009. Goddag til jer. Det her det er kursus, hvor I skal lære at blive mere intellektuelle, finkulturelle. I starten der var jeg noget skeptisk, men så da lejrmesteren kom, så kom der andre botter på suppen. Fordi jeg fik sådan den første øvelse. 30% af menneskets blod består af vin, og 30% består af ost. Og det går jo fint med at få drukket vinen. Men osten? Ost. Må man byde? Man er ikke rigtig finkulturel, hvis man ikke spiser ost. Ja. Zoom. Lidt mere zoom. Vi havde en rigtig god tur derude. Jeg havde nogle rigtig gode diskussioner med lejrchefen. Den nye 50 kroner, den er fandme grim. Den er godt nok grim. Ja. Så fik vi den næste øvelse. Der fik vi faktisk, det var lige noget for mig faktisk, fordi at vi fik sådan en øvelse. Den lidt mere intellektuelle del. Det gik fint. Det gik godt. Det er godt nok kedeligt. Ja, det er kedeligt. Men sådan er det at være intellektuel. Ham kan vi lide. Tø. Ja, tøger. Ham kan vi ikke lide. Rikard. Det er rigtigt, du. I'm so excited. And I just can't hide it. I know. I want you. I want you. I'm so excited. And I just can't hide it. I know, I want you. I want you. Råbekoret, ja!